for første gang nogensinde. TV Syd præsenterer sin helt egen e-sport-turnering. Syv efterskoler tørner sammen i løbet af marts. I kampen om at vinde TV Syd Counter-Strike-mesterskabet. For første gang nogensinde. TV Syd præsenterer sin helt egen e-sport-turnering. Syv efterskoler tørner sammen i løbet af marts. I kampen om at vinde TV Syd Counter-Strike-mesterskabet. For første gang nogensinde. TV Syd præsenterer sin helt egen e-sport-turnering. Syv efterskoler tørner sammen i løbet af marts. I kampen om at vinde TV Syd Counter-Strike-mesterskabet. For første gang nogensinde. TV Syd præsenterer sin helt egen e-sport-turnering. Syv efterskoler tørner sammen i løbet af marts. I kampen om at vinde TV Syd Counter-Strike-mesterskabet. For første gang nogensinde. TV Syd præsenterer sin helt egen e-sport-turnering. Syv efterskoler tørner sammen i løbet af marts. I kampen om at vinde TV Syd Counter-Strike-mesterskabet. For første gang nogensinde. TV Syd præsenterer sin helt egen e-sport-turnering. Syv efterskoler tørner sammen i løbet af marts. I kampen om at vinde TV Syd Counter-Strike-mesterskabet. For første gang nogensinde. TV Syd præsenterer sin helt egen e-sport-turnering. Syv efterskoler tørner sammen i løbet af marts. I kampen om at vinde TV Syd Counter-Strike-mesterskabet. For første gang nogensinde. TV Syd præsenterer sin helt egen e-sport-turnering. Syv efterskoler tørner sammen i løbet af marts. I kampen om at vinde TV Syd Counter-Strike-mesterskabet. For første gang nogensinde. TV Syd præsenterer sin helt egen e-sport-turnering. Syv efterskoler tørner sammen i løbet af marts. I kampen om at vinde TV Syd Counter-Strike-mesterskabet. For første gang nogensinde. TV Syd præsenterer sin helt egen e-sport-turnering. Syv efterskoler tørner sammen i løbet af marts. I kampen om at vinde TV Syd Counter-Strike-mesterskabet. For første gang nogensinde. TV Syd præsenterer sin helt egen e-sport-turnering. Syv efterskoler tørner sammen i løbet af marts. I kampen om at vinde TV Syd Counter-Strike-mesterskabet. For første gang nogensinde.
TV Syd præsenterer sin helt egen e-sport-turnering. 7 efterskoler tørner sammen i løbet af marts. I kampen om at vinde TV Syd Counter-Strike-mesterskabet. For første gang nogensinde. TV Syd præsenterer sin helt egen e-sport-turnering. 7 efterskoler tørner sammen i løbet af marts. I kampen om at vinde TV Syd Counter-Strike-mesterskabet. For første gang nogensinde. TV Syd præsenterer sin helt egen e-sport-turnering. 7 efterskoler tørner sammen i løbet af marts.